Alexander. Følg med, Alexander. Vær tæt på, Alexander. Kim, vil du have en stol? Nej, det gør ikke noget. Jeg står faktisk bedre, synes jeg, når det er sådan lidt halvkoldt. Så kan man sådan stå og ryste lidt i benene. Eller stak. Man kan også sidde og ryste. Nå ja, okay. Kom med, Mads. Kom med. Ja, kom du på den, Alexander. Kom igen, Mads. Det er dig, Mads. Tag målmanden med. Kom hjem igen, Mads. Det er godt, det der. Spil, Tobias. Det er synd. Og giv ham til Mads, han står i fri, jo. Og så ud og hjælpe ham, kom. Godt, Mads. Flot spillet, Mads. Det er dine, Emil. Kom her ud og tage, Mads. Kom. Nej, kom, Alexander. Kig, Tobias. Kom så, Alexander! Ej, det er synd. Godt, Emil. Nej, Mads. Kom med. Godt, Mads. Godt, det der, Mads. Og spille. Kom igen. Kom igen. Det er dig, Alexander. Godt, Alexander. Kom op i hænder. Godt, Sebastian. Sebastian herovre. Nej, kom nu, Tobias. Tobias, du må da ikke være stor klo. Tobias. Godt, Sebastian. Tobias. Godt spillet, Tobias. Tobias, man bliver spillet over mod dig, så skal du ned mod bolden. Hårdt, Alexander. Hårdt. Kom. Du er helt alene, Mads. Helt alene. Tobias, du skal Tobias er derude. Ja, det er godt. Det er godt, Mads. Ja, det er fornuftigt, Tobias. Sparker du den bare op? Han siger for meget landskamp i går. Godt, Sebastian. Kom. Ej, det er synd. Kom igen, Alexander. Godt spillet, Sebastian. Så får du dækket en der, I har tid til det. Du skal også have en i. Det er ja. Kom, Mads. Godt efter, Mads. Sådan. Kom med. De er med ind over jer. Kom så, Emil! Ej! Fandme godt spillet. Få dækket en der, I to. Tobias og Emil, I skal være klar med det samme. Op igen, Emil. Du med, Tobias. Få den igen. Kom så, Alexander! Ej, det er synd. Alexander, det er okay. Alexander, 2 muligheder. Kæmpe. Har de overhovedet til 2 hold i dag? Eller? Ja, de er 12 spillere, der er også udskifter på hver. Okay. Det er jo kæmpe. Emil! Flot kæmpe. Flot, Emil. I klar igen.
Norby, husk du opdækningerne, ikke også? Nej, det var fandme godt. Så er klar, hiv igen. Hurtigt ud i siderne. Det er godt, Alexander og Tobias. Så du går bare op på midten, Emil. Giv ham den første gang. Nej, kom herud, Alexander. Gå ned og kald på den. Ja, det er godt, Alex. Sådan! Og spil videre ud. Nej, det var synd. Det er godt spil. Godt, Mads. Kom så, Tobias! Fortsæt! Kom, Sebastian. Sebastian. Kom Emil! Kom, kig på bolden. Ja, godt, Sebastian. Tobias, godt arbejdet. Kom, vi dækker en grød hver, kom. Sæt markering, følg med ham. Kom, ud, Alexander. Godt, Alexander. Emil, skub. Det er ikke sådan, at jeg stopper til nu. Alexander i højre, kom. Så er I to. Ej, var det flot, det der. Udmærket spil, Norby. Næste gang. Så også jeg begynder at løbe ud, jeg synes sgu altså ikke at pleje allergi. Kig på bolden. Ud af væk, kom. Alexander, du kan strække ned med det samme i højre side. Kom frem, Emil, herop. Mads, det er din. Tobias, du står den anden sted. Tobias, du på den anden side. Skal herop, skal herop. Kom igen. Tobias, tag din side. Dæk jeres mand. Dæk jeres mand. Kom, Tobias. Kig på bolden, Tobias. Kig på bolden. Og næste. Kør. Udenom ham, Tobias. Ja, det er i orden, når du kalder på den. Det er udmærket. Kald det lige. Nej, det er det ikke. Det kan man se. Mads, er der kom? Kom ind om, Mads, og kigge. Følg med. Kom, Mads. Det er dig, Mads. Godt, Mads. Det er godt. Kom ind, Mads. I ved godt, det er de knækker, I skal have set. Det er okay. Kom ud i siden. Det er super. Kom første gang. Nej. Eller tag ham bare med igen. Og så spark den op. Ja. Kom, Alexander. Ej, det er en Alexander. Det er godt, Alexander. Godt spark ud, Sebastian. Sådan, ja. Kom ind til ham. Kom bare ind til ham. Alexander! Er det udmærket spillet, Norby? Jeg havde lige blevet dikteret væk. Mads, det er din. Alexander, kan du modtage? Kom. Alexander, er det? Bare sæt med.
med, Tobias! Indover. Søn. Tobias. Over, Mads. Og tag målmanden med. Godt, Godt, Mads. Og kæft, det er godt spillet, Godt, Mads. Tobias! Gas. Rigtig godt løsning. Laver det nede. Rigtig godt. Kom, Mads. Kom, Mads. Kom, Mads. Godt kæmpe, Alexander. Kom lige på bolden, Emil. Ui! Prøv at høre, når der er en løs bold derinde, Sebastian, så skal du ud over den. Fan kom den vintede lige fra. Kom, jeg tager ud, Sebastian. Kom Emil! Godt, Emil! Rigtig flot, Emil. Godt det nok. Kom hjem og hjælp, Tobias. Jeppe. Kom nu, Alexander. Kom nu, til det sidste. Det er dig, Tobias! Tobias. Kom, Alexander. Og kør. Hvad så, Emil? Ja, det er udmærket tænkt, Emil. Tobias bagved dig. Kom, Alexander. Fortsæt.